Vi skal til USA, hvor ofrene for lørdagens skuddrama i byen Tucson, Arizona blev mindet. Det er i hovedstaden Washington, hvor præsident Barack Obama sammen med sin hustru mindes de 6, der blev dræbt. Yderligere 14 blev såret under episoden, heriblandt det demokratiske kongresmedlem Gabrielle Giffords. Medlemmet af den amerikanske kongres, Gabrielle Giffords, har altså fået det bedre, men nu retter opmærksomheden sig mere og mere mod debatklimaet i USA. Og flere mener nu, at tonen i amerikansk politik skal ændres. Dagen igennem strømmede medfølgende borgere en efter en forbi hospitalet, hvor den skudramte kongrespolitiker Gabrielle Giffords stadig ligger i kritisk tilstand. You just feel compelled to come out and be part of it and share it, I guess. Yeah. I'm just devastated. Yeah, it's very, very sad. Things have gone too far. Flere af de besøgende havde venner og kolleger på gerningsstedet, da kuglerne fløj. Umiddelbart ligner det en klar sag. En forvirret ung mand går amok med pistol. Men der er mere i dette. Alt for meget lugter heraf, at politik og vold er smeltet sammen. I dette hus boede massemorderen Daryl Loughner sammen med sine forældre. Dette er på mange måder et helt almindeligt hus i et ganske almindeligt boligområde. Og det er netop denne almindelighed, som skræmmer amerikanerne. I know that this neighborhood, like you've seen earlier, a lot of people just walking their dogs, just a normal neighborhood, I would say. And seeing something like that would happen is just out of this world, Mange retter nu skytset mod højrefløjens Sarah Palin. Hendes sprogbrug har været tæt relateret til våben. It's not a time to retreat, it's a time to reload. Sarah Palin on her website had Gabrielle Giffords district in her crosshairs. What are we to assume from that? Politik er for en gruppe mennesker blevet hadets legitime vej i USA. Ikke kompromis. Og det har den lokale politiker fået at føle ved vælgermøder. Shouting people off the stage, hissing, huge mass of people, really angry mob stuff going on. Og det har han nu taget første skridt til at forandre. I think absolutely everything has to change, and I'm going to start with myself because I'm the assistant minority leader in the House of Representatives here in Arizona. I've already called the governor and the Speaker of the House today, both very conservative Republicans, and I'm a Democrat. And I said, look, if I ever say anything that you consider hateful or hurtful, you call me on it and I will take it back and I will make it better. And I'm not going to intentionally do anything to hurt another colleague again, no matter how vociferously I may disagree with their policy. Claus Farndorf, der kommer jo hele tiden nye detaljer frem om skyderiet. Hvad er det seneste? Der tegner sig mere og mere sådan et detaljeret billede af, hvad der sker. Det er tilsyneladende problemer med magasinet, pistolen, der stopper massemorderen Jared Loughner. Og da han står og fumler med de her klips her, så er der en kvinde, der allerede er blevet skudt, der slår ud efter ham og får ham til at tabe det her magasin. Og samtidig forsøger hun at tage pistolen fra ham. Det lykkes ikke, at andre griber ind. Og samtidig med, så er sekretæren til ham, politikeren, vi så i indslaget her, han er tidligere læge. Han løber over til Gifford og får hende lagt i en stilling, således at hun ikke forbløder og får stoppet nogle af blødningerne. Og der siger lægerne i dag, at det faktisk var den handling, der formodede redde hendes liv. Men vi har en samling af mennesker, som reagerer uafhængigt af hinanden, og som får bragt så meget kontrol over situationen, så der er nogle mennesker, der kan reddes. Men det har været ualmindeligt kaotisk. Farndorf, især højrefløjen bliver jo anklaget for den hårde tone i debatten. Hvad betyder det for de konservative kræfter i landet? Den her episode rammer især højrefløjen hårdt. Det er dem, der er udsat for kritik, som du nævner. Højrefløjen vandt en valgsejr for nogle måneder siden ved midtvejsvalget i USA, og det skete til dels på baggrund af, at de havde en meget populistisk tone. Det handlede blandt andet også om våbenrettigheder osv. Og der siger folk, at den her handling, den tvinger højrefløjen til at vælge side. Vil de blive ved med at slå på de her populistiske toner, eller slå ind på en lavere retorik, en mere midtsøgende kompromis, og dermed muligvis også tabe de her vælgere. Så det her kan faktisk gå hen og få en politisk betydning. Vi skal hjem igen. Nu skal vi til en sag om retten til selv at vælge, hvilke tv-kanaler man